I have a wonderful electronic invention I want you to see. It looks something like this. En klassisk dag herude på Islands Brygge på felt B, det er koordinering. Vi har koordinering af de allersidste restarbejdere i produktionen, men også koordinering af afleveringsforretningen, som finder sted her til sommer. Vi har et rigtig stærkt projekthold herude. Vi har næsten haft en 100% udskiftning af byggeledelsen. Det medfører nogle udfordringer, men det giver også en masse muligheder. Vi har set mulighederne i at kunne lave nogle rigtig skarpe spilleregler, som vi har skrevet ned og alle sammen skrevet under på. Og det gør os rigtig stærke sammen. I vores spilleregler, som hænger synligt på kontoret, har vi indarbejdet de fire kerneværdier i NCC. Vi har respekt for hinanden, vi er ærlige, vi har tillid og vi har en pionerånd. Vi har tillid til, at en aftale er en aftale. Vi har respekt for, at man har et liv uden for NCC. Og vi har en ærlighed, som vi har omformuleret til, at vi skal have svisken på disken. Så selvom man er meget, meget ærlig, og måske også lidt for ærlig, så er det ikke personligt, men så er det arbejdsrelateret. Et godt samarbejde for mig er også helt klare roller. Hvem har hvilke ansvar, og at man følger op på det ansvar, man får givet. Der er mange ting, der kan falde mellem to stole. Men hvis vi har defineret rollerne skarpt, så burde det ikke gå galt. For os betyder det gode samarbejde, at vi har en åben og ærlig dialog. Vi prioriterer at spise frokost sammen hver dag og få talt dagen igennem. Ofte også, hvad man skal efter arbejde, så det hele ikke går op i byggeri, deadlines, møder og tidsplaner. Det er rigtig vigtigt, at alle går rundt med en god mavefornemmelse, og at man går på arbejde, fordi man har lyst, men man også tager hjem uden at tage alt arbejde med hjem. Vindermentalitet betyder for mig, at man husker at fejre de små succeser i hverdagen. Vi afleverede for eksempel 8 erhvervslokaler et halvt år, før vi afleverede resten af byggeriet. Det var vi ude at fejre, og jeg synes, det er rigtig vigtigt, at man anerkender de små succeser, vi har i hverdagen.